Hej alle sammen og velkommen til vores gaming-kanal. Vi kommer ikke til at lave vlogs. Kun hvis det er vigtigt. Det her det er en vlog 1, fordi at det er første video, vi uploader. Ja, det første video, vi uploader i vores gaming-kanal. Og Frederik sidder lige nu og... Du hedder set Jumpy Top. Og jeg hedder Skumpel. Der kommer til at være link til vores kanaler nede i beskrivelse. Det ved jeg ikke. Rette. Okay. På fredag den 23. i 1. 2015, der er vi til LAN-party hos en, der hedder Laurits. Og han sidder og laver intro, så han er ikke lige så meget med i den her video. Det kommer ikke til. Det ser jeg nærmere på. Hvor er den? Frederik, vi skal ikke lave videoer sammen, vel? Ikke alt. Altså, vi må gerne lige, hvis vi lige skal vise noget YouTube. Yeah. Sådan, ja. Men, ja. Så kommer vi til at optage et LAN-party. Nej, Frederik, han kommer ikke til at være der. Jo. Ikke hele natten. Nej, jeg skal, det kommer jeg skal nemlig noget næste dag, så det kan jeg ikke. Ja, men der. Det ser da okay sejt ud. Ja, men tak fordi I er med på den her video. Næste video, der kommer vi nok til at vise vores intro. Nej, og så har jeg ikke andet at sige end vi ses. Hey. Det er forkert. Prøv lige at